Hvad er det? 92 minutter? Ja, sådan cirka. Jeg så ikke målet. Hvad gjorde du? Jeg får bare bolden ind i feltet, tager mig ud til venstrebenet, og så sparker jeg modsat. Så lister den lige så stille ind. Så generelt, det var en stærk afslutning af Svendborg. Jamen, vi får presset godt på, og vi lader os ikke gå på. Ja, vi får et rødt kort og kæmper videre. Så får vi point til sidst. Kende for helvede, mand! Ja, så var der et direkte rødt kort til Svendborgs nummer 2, Rasmus Andersen. Altså, man må jo sige, at det var nok ikke helt fortjent det her. Som sagt, vi blev snydt så mange andre gange før, jo, så...